Jeg har taget nogle lækre produkter med til jer i dag, og det er Scoot & Ride. Det her det er Highway Kick 1. Den kan både være et løbehjul, men det kan også være en scooter, så børnene kan sidde på den. Den er nem at lave om. Det man gør herude, det er, at man tager lige låsen ud her, så drejer man sædet rundt og låser den igen. Derefter tager man simpelthen styret op, der sidder en lille knap nedenunder, og så sætter man den på heroppe. Så sidder den her, og barnet kan simpelthen sætte sig på den. Det, der er fedt ved den også, det er, at den kan reguleres i højden her. Man kan også låse den under bunden. Det betyder, at lige nu, der er scooteren jo sådan her, og rigtig god for den motoriske del til barnet, at den vipper en lille smule fra side til side, når barnet skal køre fremad. Så kan man låse den her under bunden ved at trykke den her ind, og så kan hjulene ikke vippe fra side til side. Når barnet så har lyst til igen at komme op og køre på løbehjul, så tager man egentlig bare den ud igen her, låsesmekanismen, drejer sædefladen rundt, og sætter man den her op igen, og så er barnet simpelthen klar til at køre på løbehjul. En anden model, jeg rigtig gerne vil vise jer, det er Scoot & Ride Push & Go. Det, der er helt vildt fedt ved den, det er, at der er kommet styrestangen bagpå. Den kan selvfølgelig også laves om til et løbehjul, helt ligesom vores Scoot & Ride Highway Kick 1. Den kan også justeres i højden, og den kan låses under, så hjulene de ikke skøjter fra side til side. Hvis de er godt fremme i motorikken, så er det en super god idé, det her med, at hjulene de kan vippe fra side til side. Hvis de er lidt mere påpasselige, så er det en rigtig god idé, det her med lige at låse dem fast. Så føler barnet ikke, at de vipper fra side til side for meget. Kom ind og se alle de andre rigtig fine produkter, vi har fra Scoot & Ride. Der er masser af farver og masser af modeller. Vi glæder os til at se jer.